Yes, og det er bare skal her, vi laver lige hurtigt en lille tutorial til det her Whisper, som der er mange i hvert fald herovre i, hvad hedder det, dansk kampvogn, der har problemer eller tidligere ofte. Det man gør, det man går ind under settings op, options eller bare LP for den skyld. Så under Whisper, Whisper List, så vælger man så sin, hvad hedder det, ja, hotkey. Man kan have flere forskellige Whisper List, så man kan have forskellige hotkeys. Det kan være, man har nogle måske, ja, det kan være til nogle bestemte, nogle ledelse eller eller andet, så man har forskellige. Jeg har kun én, jeg gider ikke flere. Så laver man så bare mouse button 5 i mit tilfælde her. Så bare ind under JFD herovre, Clients, og så bare vælger man egentlig bare, hvad man nu vil have. For eksempel Pinky kan vi trække over her. Så er det så egentlig bare at trykke Apply, OK, OK, og så vil jeg egentlig kunne Whisper til ham nu, hvis jeg vil. Men derimod, så synes jeg, at en anden vigtig ting, der er vigtig at huske, det er tag og husk at slette den bagefter, når vi er færdige med at køre en CV rundt eller noget. For det er ekstremt irriterende at blive Whisperet på alle mulige mærkelige, fordi folk de bruger en eller anden E eller et eller andet mærkeligt knap, som de også bruger til at skrive med, så ja, tag og slette den igen i hvert fald, men det var egentlig det, så håber I kan finde ud af det nu.